er sgu smart nok med dem her. Hey. Hej Thomas. Hej Carsten. Så er vi endnu på den, og ja, vi er ikke nået længere end siden sidste gang. Jeg vil sige, at vi er stadig på den. Vi er stadigvæk på den. Vi er stadigvæk i Mols Bjerge. Det er vi. Og nu har vi faktisk fået en lokal med, Ja, det har vi faktisk. Ja, som bor ikke ret langt herfra. Ja. Så det er jo helt fantastisk, at vi har fået dig med, Rasmus. Ja, tak. Det var en fornøjelse. Det er jo helt fantastisk. Vi interviewede dig for, hvad er det, et år siden? Ja, godt år siden, ja. Ja, godt år siden, ja. Og der er sket rigtig meget siden, skal vi sige. Ja. Så det bliver bare så fedt at høre. Og ja, Thomas, du tager over, og jeg går og laver alt muligt. Jeg vil lave noget kaffe til os, så skal vi have noget at drikke senere. Det lyder lækkert. Men Jeg glæder mig til. Thomas, Du har lovet at følge lidt op på vores depoter. lige nok. Og det ser vi frem til, ikke, Vil du ikke Rasmus? tage med, Rasmus? Det gør vi 100%. Jo, eller jeg vil sige, at Rasmus skal tage også med på hans Det eventyr. er nok mere sammen dig. Fordi det er jo det, jeg synes, der er så interessant også. Og, det er som om, det ikke er så længe siden, vi slap hinanden, Rasmus. Men der var det sådan på en eller anden måde, synes jeg, det var det, der var interessant i den samtale, vi havde sidst. Det var den her, som jeg synes er så spændende med dig, det er jo den indre rejse. Ja. Som jeg jo synes, en ting er jo, at der jo, når man snakker Rasmus Krag, og dem, der kender dig, altså, det er sådan hurtigere, højere og højest et eller andet sted. Men jeg synes, vores samtale, og det du, jeg kender dig for, det er sådan en mere coachende tilgang, og en mere indre rejse. Men det ved jeg ikke, om det er mig, der måske er mere præget af det, eller hvordan ser du dig selv i dag? Sådan, vi står jo lige om lidt, så er vi på vej 26 til 2026, og hvor er Rasmus Krag i dag? Ja, hvor han er i dag. Jeg tror først og fremmest det der med, at jeg har lavet nogle ting, som også har været en del fremme, og også er sådan ret ekstreme. Skiller sig lidt ud. Der synes jeg bare, det er fedt, det der, hvis man kan inspirere på forskellige niveauer. At der er nogen, der måske finder inspiration i præstationen, i resultatet, og beskrivelsen af alt det ydre. Hvis vi nu tager den ydre og den indre rejse, så alt det ydre, ikke? Alt det, der foregår her, i alt det, vi kan se og sådan noget, bestige Mount Everest uden kunstig ilt, og 3 forsøg på det, før jeg lykkedes. Men samtidig så er der jo den indre rejse, og det er jo den, jeg i hvert fald har besluttet mig for, at fundet meget, meget ro i, og fortælle åbent og ærligt omkring det, der sker på indersiden, på godt og ondt. Og jeg har altid været et meget reflekterende, et meget nysgerrigt menneske, så jeg tror, det ligger fuldstændig til højrebenet for mig. Det er bare først i de seneste år, efter jeg faktisk er kommet ned fra toppen af Mount Everest, og selv ligesom havde en nedtur i mit liv, at jeg nok begyndte at forstå tingene i et andet lys, begyndte at forstå mig selv i et andet lys, og de drivkræfter, der lå bag, at jeg skulle op på verdens højeste bjerg på den sværest mulige måde. Også begyndte jeg at reflektere over mit liv som elitesportsudøver, der lå forud for det. Min tid i forsvaret, hvor jeg også prøvede at søge til jægerkorpset og ikke kom igennem. Og ligesom alt det, jeg har lært, akkumuleret og puttet i min rygsæk af erfaring, af skills, men også den måde, det har rykket mig på som menneske, psykologisk, mentalt. Og det kommer bare nogle gange på bagkant, så jamen, i dag der er jeg langt mere optaget af den indre rejse. Og det er nok fordi, at jeg har smidt, og det har taget mig lang tid, men forsøgt at smide det her præstationsfokus, der har været meget snævert over høje skuldre, og så egentlig bare sat mig selv fri i forhold til at være lidt mere. Og navigere lidt, hvor jeg nu har lyst til at gå hen ad i livet, i stedet for at skulle passe ind i en bestemt kasse som ekstrem sportsudøver eller performer eller sådan noget. Altså, der er noget, jeg ligesom har slået mig lidt på der, men det havde jeg ligesom lettest ved at tage afstand fra på et tidspunkt, men på det seneste, der er jeg begyndt at, tror jeg, eje det lidt mere i forhold til, at det er okay at skifte spor, det er okay at tage det lidt mere med ro en gang, men livet har sine kapitler. Jeg elsker stadigvæk at presse mig selv og sætte store mål, og har stadigvæk ambitioner, men jeg finder mere mening i at give noget til nogle andre i dag, i stedet for, at det skal være den her egoistiske rejse, som mange nok har set på, både med beundring, men også nogle gange lidt med sådan en, okay, jamen,
det er da godt, at han gør det der, og det er godt, at han realiserer sig selv, men ja, det er måske ikke noget for mig. Gør det nogen forskel i verden? Bidrager det med noget andet, end at vi kan blive inspireret og spejle os i det? Det er der jo så nogen, der har kunnet, og andre, de har bare taget afstand fra det. Og sådan er det jo ligesom, ikke? Så det har skilt vandene lidt. Nu er jeg nok bare blevet mere coachende, som du siger. Ja, jeg synes jo selv, at siden vi slap hinanden sidst på Outdoor Festivalen i Silkeborg, så har du jo bare med den lille smule kendskab, jeg har til, hvor du har bevæget dig henne, jo både været på et soloeventyr på Sydpolen, du har været med en gruppe på Svalbard, hvor du har haft noget af mit øverste guld med, min søn, og sådan nogle ting jo også. Og du har jo, så på den måde er der jo, som du siger, der er noget ydre, noget også udefra godt kunne betragte og synes, det er sejt, eller det er flot, og lade os inspirere af. Men det har også noget bagvedliggende. Men hvis vi startede med det ydre, hvordan, altså, kan du ikke prøve at tage os med til Sydpolen? Altså, hvad var det? Hvad fødte ideen? Hvordan var det at gennemføre? Altså, det kunne jo nok tage lang tid at fortælle om det, men kunne du prøve at tage os lidt med til Sydpolen og din tur? Jo, det skal have noget. Og gerne noget varmt, hvis du har måske. Det ved jeg ikke, om det er klar nu. Men så et eller andet. Ja, fordi jeg tænker, der har været pivkoldt, ikke? Der har været pivkoldt. Det er meget sjovt, du siger det. For et år siden nu, der havde jeg lige holdt jul på Sydpolen, eller på Antarktis med mig selv, og jeg var cirka halvvejs på den her rejse fra kysten, og så ind til den geografiske Sydpol. Altså, det er jo bare et... Rasmus, du får simpelthen i ren whiskyglas. Ej, hvor lækkert. Men altså, Sydpolen, eller Antarktis, som det jo faktisk hedder, Sydpolen er jo bare det geografiske punkt. Altså, det er virkelig det tætteste, jeg nogensinde har været på en anden planet. Det er en helt anden verden. Altså, der er også en grund til, det er så isoleret jo, ikke? Det er pivdyrt og pivsvært at komme derhen. Men det er jo det her kontinent, hvor hvis du kigger væk fra kysten af, så er der ingen liv. Altså, der er ikke noget, der kan overleve. Det er verdens største ørken. Bare med konstante minusgrader, ikke? I sommerhalvåret, der solen, den går jo ikke ned. Den kører bare, altså inde ved Sydpolen, der står den jo bare et punkt. Okay. Og så kører den ellers bare rundt og skinner hele tiden. Og der er det et sted mellem, jeg oplevede et sted mellem minus 15, når det var varmest, og minus 30 grader. Og det har jeg jo oplevet værre, kan man sige, på andre ekspeditioner, altså kuldegraderne, men det er ret specielt, altså fordi det er også det sted, hvor du oplever de koldeste grader overhovedet. Der målte det koldeste overhovedet på jordkloderne. Det hvert år stort set, så bliver der ned til minus et par 90 inde på Sydpolen. Ved stationen, der ligger derinde, ligger sådan en forskningsstation. Det er den eneste permanente bebyggelse, der er på hele Antarktis stort set. Men altså, det var en rejse, der handlede om det her sådan fuldstændig rå, ufiltreret eventyr for mig. At komme tilbage til noget, jeg tror, jeg altid har længtes efter, og altid har haft i mig. Jeg har bare måske filtret det ind i alle mulige, hvad kan man sige, sådan, hvad ser godt ud, og hvad kan folk relatere til, og altså sådan, den der idé om, hvad er det for en præstation, du skal levere som menneske, for at der ligesom også er noget kommercielt i det, og alt muligt andet. Så det var sådan, og det var Everest blandt andet, forstået baglands for mig. Men Sydpolen handlede bare om at gå ud, og så se, hvem fanden er det, Rasmus Krag han er, når han sætter sig selv fri i det her, og kaster sig ud i noget, som udfordrer der på alle lederkanter. For det at være alene med sig selv. En ting er at præstere noget fysisk, og gå 1130 kilometer med en pulk, der vejer over 100 kilo, når du starter, efter at du har alt, hvad du skal bruge til den her rejse med dig. Der er ikke andre mennesker derinde, så altså det der med at blive evakueret, det er ikke noget, du bare lige kan få til at ske ved at ringe på en satellittelefon. Altså, hvis du er heldig, så kan der lande et fly, hvis du er virkelig ude at skide, men det koster så, så kan du godt
kigge i din pensionskasse og tømme den, ikke? Eller sælge alle dine aktier. Og, altså, det er utrolig besværligt. Så det er sådan et alt eller intet projekt, og det var det, jeg havde sådan lyst til, men det skræmte mig også ret meget. Og det var nok derfor, jeg kastede mig over det. Jeg kunne mærke, der var et eller andet, der kaldte på mig. Det der endeløse horisonter. Bare hvidt, og så er der måske noget blå himmel, når vejret er godt foran, og ellers er det bare en mur af hvidt foran dig. Både det, du går på, og det, der er omkring dig. Og så bare bevæge sig på kompaskurs imod et absolut nulpunkt. Hver eneste dag gør det samme. Det er bare repetitioner på repetitioner. Der er jo selvfølgelig ujævnt dernede, og det stiger meget, ikke? Altså fra 0 nede ved havisen til Sydpolen, der ligger i over 3.000 meters højde. Men når du folder det ud på 1130 kilometer i luftlinje... Ja, så føles det ikke så voldsomt, vel? Nej, præcis, og det er jo verdens længste modbakke, kan man sige, så du kan godt mærke, at det går opad, ja. Men det er... altså, det er virkelig sådan et... jeg vil næsten sige sådan en følelse af at være fuldstændig isoleret fra omverdenen. Vi kunne kalde det en gummicelle, hvor alle andre kan kigge på dig, fordi de kan følge med på et kort, hvor min GPS den ligesom viste min fremskridt. Der var sådan vi havde sat sådan et live følgeskab op på sociale medier og på en hjemmeside, hvor man kunne se, hvor hurtigt det gik for mig. Men jeg gik jo bare med mig selv og fulgte en kompaskurs, og det eneste samtaler, jeg havde, det var med mig selv. Det var inde i mit hoved, eller når jeg sagde noget højt, fordi jeg havde brug for at høre en eller anden stemme. Så det var jo konfrontationen med simpelthen faktisk at blive min egen bedste ven. Og det var faktisk en rejse ind i det, når jeg kigger på det. Det var nok det, jeg ledte efter. Det var det ønske, jeg skulle give mig, apropos indersiden. Det var at se, hvem fanden bliver jeg, når jeg møder mig selv i det nok mest isoleret, og nok også, vil jeg sige, i hvert fald det barskeste miljø, jeg nogensinde har været i. Og så altså ikke have noget andet valg, end at blive sin egen bedste ven, for ellers kan du sgu ikke komme til Sydpolen og gennemføre den der rejse. Du bliver nødt til, når du har en dårlig dag, og når pulten vælter, og for 5. gang, fordi der er sådan noget... det er ligesom klitter i Sahara-ørkenen. Altså vinden, den former det hele, og det underlaget bliver ligesom beton. Og så vælter skidtet, du vælter, og det er besværligt at komme fremad. Men når det sker, så det der med kun at kunne kigge på sig selv, og sige, okay, altså det kan godt være, at terrænet, det udfordrer mig. Det kan godt være, at pulten den er træls og alt muligt, men altså, kan det ikke være for det? Nej, det kan det ikke. Altså, det er mig selv, der har valgt at være her. Det er mig selv, der må tage ansvar for alt. For alle mine egne tanker, for alle mine egne handlinger. Så de dårlige dage, de dårlige øjeblikke kommer, og jeg finder mig selv mange gange på den her rejse i at tale utrolig grimt til mig selv, slå mig selv oven i hovedet for alt muligt, og når der bare ikke er andre i sådan et miljø, normalt så vil jeg jo kunne sige sådan, okay, så kan jeg få afløb, når jeg kommer hjem, ikke? Og så kan jeg skælde ud på min kæreste, eller jeg kan eller jeg kan gøre et eller andet for afløb på sociale medier, ikke? Men derude, der er det udelukkende mig selv, der bliver nødt til at håndtere det der, og det er bare så ærligt, som noget overhovedet kan blive. Og det at komme igennem sådan en mølle, og opleve sig selv i de her situationer, virkelig se sig selv udefra, og tænke, gud, hvor taler jeg godt nok grimt til mig selv, eller fedt mand, det håndterede jeg godt, det der. Der sagde jeg undskyld til pulten, og det gjorde jeg faktisk bogstaveligt talt flere gange, fordi den skal jeg sgu da også være venner med. Ja, det men det der med... Ja, bedste ven derude. Men det der med at arbejde sig igennem sådan nogle ting, og bare fuldstændig råt for udsøgt blive konfronteret med ens egen... alt det, man har på indersiden. Den, man er som menneske, når man bare kun er med sig selv. Det var simpelthen så lærerigt. Og benhårdt. Altså, det der, det var altså, fysisk har jeg oplevet ting, sådan intensitetsmæssigt, for eksempel topforsøget på Mount Everest, der var hårdere,
Men akkumuleret over de 63 dage, det endte med at tage, altså det er jo vedholdenhed, det er jo psykologisk endurance på et helt andet niveau. Altså, så er det der klart det hårdeste, jeg nogensinde har gjort, fordi jeg skulle være så meget med mig selv og lære at håndtere mig selv. Det er ensomheden, eller hvad? Ja, det var aleneheden. Ja, aleneheden, Og i virkeligheden, man skelner lidt mellem ensomhed og alenehed. Ja, det kan jeg godt følge dig i de to ord. Det er to vidt forskellige betoninger, ikke? En fysisk alenehed og ensomhed, jeg har været ensom meget i mit liv. Det kan jeg godt sige nu. Men på den der rejse, det tror jeg faktisk, jeg fik gjort op med det. Det kommer og går selvfølgelig. Det er jo sådan en dans igennem livet, som jeg ser det. Det der med, at man hele tiden er foranderlig. Men jeg tror, ensomhed for mig, det har været der, fordi mit selvværd har været relativt lavt. Og det er rimelig, altså det ser jeg rimelig ærligt. Men det har jeg erkendt på bagkant af Everest, og specielt på bagkant af og nok at finde ud af, at Gud, jeg føler mig ikke ensom, selvom jeg er alene med mig selv i 63 dage. Fordi jeg lærte at elske mig selv på den tur. Og det tog rigtig meget mental kamp, og rigtig mange konfrontationer med mig selv, altså i det her miljø. Og komme dertil. Jeg havde også en alene tur på Svalbard til at træne op på det her forrige år. Og der var det noget af det, jeg kæmpede rigtig meget med. Der følte jeg mig ensom til sider, og der tror jeg stadigvæk, jeg var lidt i den her bane, hvor jeg måske flygtede lidt fra noget af det, der var svært i mit liv. Der var eventyret, det har der egentlig altid været. Og så er det så gradvist blevet mere og mere sådan balanceret, men det har været en måde at kanalisere noget, der var svært hen. Der kunne jeg shine. Der kunne jeg være ham, der så godt ud. Hvor der måske var nogle ting i mit liv, jeg synes har været lidt svært ellers. Og jeg har følt mig ensom, selvom jeg var iblandt folk, og til fodboldtræning kunne jeg føle mig ensom. Ja. Ikke? Så var det nemmere at gå over i at dyrke solosport, og det blev jo så til de eventyr, jeg lavede senere. Så det har i bund og grund været en måde at finde hjem på, og lære at elske mig selv. En lang vej, kan man sige. En lang vej, må man sige. Det har været en lang vej for dig, ikke? Fordi en erkendelsesrejse. Ja, lang erkendelsesrejse. Ja, fordi man kan jo sige, nu står vi jo... Ja, skål. Vi står jo... Ja, lige putte noget stavning i glasset. Er det skavningen, vi kører? Yes. Stavning smoke. Ja. Skål. Ja, mens røgen, den også er i baggrunden her. Ja. Ej, det smager fantastisk. Sådan en 27. december her. Men det er, fordi det er jo ved at sige, det er, at vi står på kanten til endnu et kalenderskifte, eller skal man sige årsskifte, ikke? Ja. Og man kan sige, det moderne menneske, man snakker jo meget om ensomhed, er jo næsten en folkesygdom hos unge mennesker i dag, ikke? Det er det. Og det er jo det, du snakker. Jeg kan egentlig godt lide din distinktion mellem alenetid og ensomhed. Jeg tror, at det er i manglen på alenetid, at ensomheden rent faktisk slår rod. Jeg tror på, at aleneheden og det at bruge alenetid, nu snakker jeg ikke tid, hvor man fysisk bare er alene og sidder med sin mobil for eksempel på de sociale medier, eller man sidder og har en podcast i ørerne. Det er ikke fordi, der er noget i vejen med nogle af de ting, og lidt i vejen med forbruget af mobil selvfølgelig og skærm, eller at læse en bog. Det er den der tid, man bruger kun med sig selv, og den stilhed, der opstår, eller den larm, der opstår inde i hovedet. Den er jo ufattelig svær at være med, men det er jo der, hvor man, tror jeg, lærer sig selv at kende, når der ikke er en omverden, der forventer noget, og det er jo meget ubevidst, det her, det foregår ikke, men det at blive bevidst om, hvem fanden er jeg på indersiden, når jeg filtrerer alt andet væk. Det er blandt andet derfor, jeg tror meget på, og det er der jo meget evidens på efterhånden, altså at naturen, den kan få os til at mærke os selv, og hvem vi er. Og det er jo helende. Jeg kan huske, vi snakkede jo sidste gang, vi var sammen, om den her forbundethed med vores natur. Og den her følelse af at være forbundet, eller være en del af noget større. Ja. Det vendte vi jo sidste gang, ikke? Og er den blevet stærkere for dig nu, med de oplevelser, der har været, siden vi var sammen sidst til i dag? Eller hvordan oplever du det? Jeg tror, jeg vil sige det sådan, at ja, det er det helt klart. Hvor naturen på det tidspunkt nok var, det var middel
til den her rejse. En rejse, som jo altså altid er ongoing, kan man sige. Tror jeg i hvert fald på. Det er jo også det der med at lade være, altså der er mange, vi søger jo alle sammen sådan en målstreg, et eller andet konkret, nu er jeg i mål, ikke? Nu er jeg færdig, nu er jeg ligesom fuldendt. Men det er jo, livet er jo bare en rejse, der fortsætter, hvor vi forhåbentlig bliver klogere, ikke? Og vi slår os lidt og lærer det, eller også så får vi nogle opture og lærer også af det. Og nogle gange er det sgu bare fladt og kedeligt og repetition. Det tror jeg også, man kan lære noget af. Det har jeg i hvert fald lært meget af i det sidste års tid. Udover de eventyr, jeg har taget. Og det er faktisk det, mit 2026 skal indeholde. Nu ved jeg godt, at jeg lige springer lidt. Det er repetition. Ja. Det er repetition, det er dagligdag, det er omsætte alt det, jeg har integrere alle de ting, jeg har jeg tror, jeg har erfaret og set ind i på Sydpolen, på Svalbard, og så også et eventyr, som jeg desværre ikke kan folde så meget ud omkring lige nu, men det er noget, der om et halvt års tid kommer mere om. Det kommer. Så op for hund. Hvad? Ja, og du har også fået hund. Ja. Hun ligger lige her. Ja, hernede ved siden af. Jeg kan ikke se den på kameraet, men den tuller rundt. Lille Nova på 11 uger. Ja. Også fantastisk. Præcis. Jeg tror, jeg er nået dertil, hvor jeg er klar til noget ro. Og er klar til sådan at det ikke skal handle om mig, men alt det, jeg har erfaret og lært og kigget ind i, men det skal gives til nogle andre igennem en bog, jeg er i gang med at skrive. Jeg skriver mig gerne op til det eksemplar. Ja. Den kommer ud en gang til, jeg tror det bliver til september. Ja. Det er lige de første spædskridt stadigvæk. Gennem coaching og en masse andre spændende ting, jeg gerne vil prøve at dedikere mig lidt mere til nu. Så jeg kan mærke, at jeg har brug for lige at holde mig selv fast i, at eventyret skal have en anden form end at søge om på den anden side af jordkloden lige nu. Og jeg har også erfaret, at min krop, jeg har en stærk krop, men jeg har også en krop, der har taget jeg har givet nogle tæsk. Ja. Og den prøver jeg også at være god mod. Den har fået lidt flere tæsk end, hvad skal vi sige, også gennemsnitsdanskere, vi får, ikke? Det var rigtig hårdt på Sydpolen, fordi jeg havde simpelthen, jeg tror, jeg havde undervurderet eventyret en lille smule. Der var en del af mig, der lige var løbet lidt af sted der havde så meget lyst til det, at det kunne ikke vente. Og det lærte jeg så også noget af, ved at jeg rent faktisk havde for lidt mad med til at kunne løse den opgave, jeg stod overfor. Ja, for jeg kan huske også, jeg fulgte dig jo på derhjemme, og man skulle følge med på det, hvor langt var du nået, og hvor var du henne, og alt det her, ikke? Og der kan jeg huske, du på et tidspunkt skrev noget med, at nu var din krop begyndt at spise sig selv. Ja. Det var den oplevelse, vi sad med herhjemme. Det jeg oplevede. What the fuck, hvad sker der derude, ikke? Ja, præcis. Ja. Altså det jeg oplevede der, udover den indre rejse, jeg satte lidt ord på, så var det første gang i mit liv, jeg sådan for alvor oplevede nu apropos det der med natur, min egen menneskelige natur, fuldstændig sådan helt nede i bunden af behovspyramiden. Altså alt det, vi tager for givet, er jo filtreret væk derude. Ja. Men maden, altså energien, det er det mest basale, ikke? Vi går bare ned i Netto og køber noget. Derude skal du medbringe alt. Men det at finde mig selv, cirka på det her tidspunkt for et år siden, og så bare finde ud af, okay, jeg bevæger mig simpelthen ikke hurtigt nok fremad. Jeg tror simpelthen, den der indre rejse, jeg var på derude, den tog så meget energi fra mig. Altså, mental energi er jo også fysisk energi, og vice versa. Ja, det er det. Ja. Så jeg stod bare og simpelthen havde et dårligt energiregnskab, da jeg kiggede ind i den sidste halvdel af rejsen. Og så begyndte jeg at skrue dagslængderne op, altså hvor langt jeg gik på mine ski, til 25 km og 30 km dagligt. Og altså jeg brugte simpelthen så meget mere energi, end det jeg indtog. End det, du kunne få ind, ikke? Jo, ja. Og jeg ramte, så ramte jeg lige pludselig muren. Min krop var simpelthen begyndt, og den havde ikke bare spist alt sit fedt.
den var simpelthen begyndt at spise af mine muskler. Ja, muskelmassen og sådan noget, ja. Og jeg kan huske, jeg sad en morgen, hvor jeg ligesom sådan trak, jeg havde det samme tøj på i de der 63 dage, ikke? For inderst med uldundertøj og så videre, så det kom ikke så ofte af, men jeg skrællede det lige af en morgen, og så kiggede jeg bare ind på de her lårmuskler, der ellers sådan... Jeg var vant til at se mig selv som sådan en veltrænet hylster, ikke? Altså kroppen, ikke? Og det er jo også en del af identifikation med ens egen styrke. Det har det i hvert fald været for mig. Ja. Og så at kigge ned på noget, der... Altså hvor huden, det er sådan noget... Altså lidt ligesom hvis man ved, når folk har været rigtig store, så kan de få sådan nogle hudflapper, der hænger. Det var det samme, jeg oplevede på mine lår og flere forskellige andre steder. Musklerne udvikler sig jo ikke, fordi du ikke får nok. De var jeg var fuldstændig afpillet, og jeg kunne bare mærke, okay, den der følelse af at blive sværere og sværere og sværere. Og så skruede jeg op for mit energiindtag, og jeg endte faktisk med at opsøge sådan et depot, der heldigvis var gravet ned derude, navigerede derhen, fik nogle koordinater, snakkede med nogle læger, der sagde, det blev du nødt til. Og det var faktisk den største sejr for mig på den rejse, det var at sige, det var overkom mit eget ego og sige ja til det. Ikke? Det er okay, jeg ikke er fuldstændig usupportet, at jeg har faktisk brug for hjælp, fordi jeg har begået en fejl. Så lige smide der ego over skulderen, det var jo en redefinition af, hvad der er succes for mig af en målstreg på den her rejse. Det var, jeg tror, det var en af de største lektioner, jeg fik på den her, altså på den gode måde. Det var at være i stand til at give slip på det og redefinere undervejs. Du er også ude i noget, hvor man i yderste konsekvens faktisk kan dø af det, du er i gang med. Det var det, lærerne sagde til mig. Det var det, lærerne sagde til mig over satellittelefonen. De sagde simpelthen, at det kan godt være, at du kan komme til Sydpolen på det her, men altså... Du kommer til at få varig men af det, og vi kan ikke, vi kan ikke tage ansvar for det, altså, men det valget er selvfølgelig dit. Men der er den her mulighed, at vi anbefaler dig på det stærkeste at gøre det, og det gjorde jeg så. Det jeg så fandt ud af efter at have taget det der depot, fordi mit hoved, det tænkte jo, så fylder jeg noget energi ind. Jeg er ligesom sådan en motor med benzin, ikke? Så fylder vi bare på igen. Og så tænker jeg jo, nu kører jeg som Formel 1-bil videre, ikke? Nu får du lidt varme. Nu fylder jeg på, mand. Ja, nu er jeg bare klar. Nu skal den satme have. Ja. Og jeg blev kun sværere og sværere. Der blev lige sat en prop i forfaldet. Tak, Carsten. Så det er lige i stedet for at have sådan en 45 graders vinkel ned, så var det måske kun 30 grader. Men jeg blev stadigvæk sværere og sværere. Og de sidste 100 kilometer, som var tilbage efter, jeg havde hentet det der depot, omkring dag 50 eller sådan noget. Jeg kan faktisk ikke huske det præcis, men det var cirka der. Det var det at finde ud af, at ens hoved, det kan ligesom alt, ikke? Alle de idéer, vi har i vores hoved, alt de idéer, jeg havde omkring, nu kan jeg bare gøre sådan og sådan, og jeg havde planen lagt til rette, men jeg havde bare en krop, der ikke var i stand til det. Der kan jeg godt sige, hvis det der med at begynde at lære at blive sin egen bedste ven, det var fandme, det kom på prøve. Hvis det ikke havde været det, så kom det der. Og det er simpelthen det er det sværeste, jeg nogensinde har gjort i mit liv. Det var at gå de sidste 100 kilometer. Ja. For der var ikke mere at komme efter. Jeg kunne se det fysisk. Altså, der var en morgen, der var flere af de her morgener, men der var en morgen, hvor jeg var ikke op at stå, før jeg tog min ski på. Jeg kravlede rundt og tog pløkkerne op af mit telt, fordi mine lavmuskler, de var så svage. Der var simpelthen ikke noget power i dem, og alligevel så på en eller anden måde formåede jeg at rejse mig op og spænde den der pulk på, den føltes som 200 kilo, ikke, men den vejede jo under 60 på det her tidspunkt. Men jeg ved ikke, hvor jeg fandt de ressourcer henne den dag i dag. Jeg ved ikke, hvad fanden det var for en vilje, jeg fandt frem for at komme til Sydpolen, men det var jo slet ikke det der med at stå på toppen og shine og løfte armene. Det var overlevelse på det tidspunkt. For jeg havde noget i min målstreg, det var at række ud efter det depot og sige, erkende ligesom, jeg har været på et eventyr, der handlede om noget andet måske. Det var noget andet, jeg skulle ud af det, end egentlig at sætte et hak og få en rekord, kan man sige, at blive den første dansker til at gå alene til Sydpolen. Det nåede du så? Det gjorde jeg. Men det var sekundært i mine øjne. Ikke? Det er jo her, at det er balanceringen mellem den ydre og den indre rejse. Præcis. Den er, ikke? Hvornår er det, det ene tager over for det andet, ikke? Ja. Og det er sjovt, når vi snakker om det her, du fortæller. Jeg sidder lige nu, den ligger derinde,
Jeg er ved at læse Scotts sidste eventyr. Ja. Og sidste dagbog. Ja. Og når jeg får helt kuldegys, når du ser og fortæller det. Ja. For nogle af de ting, du faktisk beskriver, det er faktisk det, han beskriver i hans dagbog. Ja. Heldigvis, så kom du hjem. Ja. Han kommer hjem. Du kunne heldigvis tage kontakt til det båd. Ja. Det kunne de ikke. Nej. De nåede Sydpolen, men de kunne aldrig hjem. Nej, de kommer ikke hjem. Nej, præcis. Nej. Og det er jo det, der er forskellen på eventyr dengang. Altså jeg tror, at det er en helt sådan urmenneskelig drivkraft. Det er at søge eventyret. Og eventyret er jo måske noget ydre, noget geografisk, noget alt muligt, ikke? Men det er jo i virkeligheden den egentlige gevinst, udover rekorder og alt muligt andet. Det vil jeg jo sige, det er den, vi bliver på indersiden, hvis vi formår ligesom at være åbne over for det og række ud efter det på den rejse. Og måske det i virkeligheden nogle gange, det der sådan helt ubevidst, helt skjult, er det, der driver os afsted på et eventyr, ikke? Der er noget, vi leder efter, vi kan ikke helt sådan, og så kanaliserer vi det ud igennem en eller anden ting, ikke? Jeg får bare lyst til at spørge dig, den Rasmus, du finder derude, Ja. tænker jeg udfordrer dig på at kalde det. Du vil måske kalde det noget andet, men det er det bedste, jeg kan finde. Den Rasmus-udgave, du finder derude, den tager du jo med hjem. Fordi sideløbende med dit Sydpolen-eventyr, så er du jo i gang med at have et hold, som skal til Svalbard. Ja. Hvor du er deres coach og deres guide, eller hvad du... Jeg kan ikke huske, hvad titel du nu selv vil kalde. Ekspeditionsleder, ikke også? Ja. Hvor du samtidig, som jeg kan huske, som Christoffer har fortalt, der er du jo den... Altså, det er jo et års forløb, de har op til, de skal afsted. Er der en... og det er der nok, jeg kender nok svaret, ikke? Men den Rasmus, du finder derude, og du kommer hjem fra Sydpolen, og skal give det sidste til dem, inden I skal til Svalbard. Hvad giver det dig, som kan give dem noget? Altså, jeg tror meget på det her med, at man som menneske, hvis man er en, der arbejder med andre mennesker, så har man jo et kæmpe ansvar. Jeg tror meget på, at man bliver nødt til selv at have gået skridtene først selv. Ellers så tror jeg, det er svært at hjælpe andre mennesker længere end der, hvor man selv er nået til. Der kan være alle mulige værktøjer og redskaber og ting, som man kan give, men det er jo alt sammen noget, der er sådan, foregår mere på det intellektuelle plan, og noget, som du ikke ligesom lever under. Så det gav mig, det var jeg tror, det var jeg vidste jo ikke, før jeg var fuldstændig igennem det der eventyr på Sydpolen. Men jeg tror nogle gange også på, at det handler om at kaste sig ind i det ukendte og ture se, hvad der sker. Så det tog jeg jo med hjem, og det var noget af det, jeg gav videre. Som du kunne give videre til dem, som skulle stå på... Fordi nogle gange skal man være åben, altså åbenheden, være åben over for, hvad det er, det her eventyr, den her rejse kan give en. Vi har nok så mange forklaringer på, hvorfor jeg gør det her, hvad jeg skal ud af det. Vi skal næsten altid kunne fortælle os selv, ikke legalisere det med jeg vil have det her ud af det. Det er derfor, jeg gør det. Men ofte så sker der et eller andet undervejs, og hvis vi åbner over for det og kigger på bagkant, så er det nogle gange noget andet, end det vi troede, men det var lige præcis måske det, vi havde brug for. Jeg tror altid på, at eventyret giver os det, vi har brug for. Jeg tror, du var det. Så jeg stod stærkere i mig selv, vil jeg sige, også selvom min krop, den havde det hårdt, og det tog lang tid at komme ovenpå igen efter Sydpolen. Så tror jeg måske netop det, at være ekspeditionsleder ikke være den fysisk stærkeste, men til gengæld måske have en større grad ro på indersiden, til at kunne også gå foran som det eksempel, der spørger hjælp. Og det kan virke lidt atypisk, men jeg tror meget på at lederskab, det er noget andet end den her supermand, vi ser, der bare tråkker afsted derude og spænder musklerne og er en stor succes. Jeg tror i virkeligheden på, at det er en person, der tør gå forrest for sig selv og tør sige tingene, som de er. Også selvom at det kan være sårbart. Så det var meget de ting, jeg tog med hjem.
derudefra. Det var klart et led i, at jeg også i dag står markant stærkere og bedre, både i mig selv, men derfor også som coach. Men det skal integreres først, før at, det er jo også noget en røffel at give sig selv, hvis man kan sige det sådan. Altså det at teste sin krop og sit sind på den måde. Det er en ordentlig røvfuld at give sig selv, ikke? Der er nogle sår, der skal heles, og sådan er det jo, når man udsætter sig selv for den grad af intervention, ikke? Det var det samme med Everest, og det var noget, der ligesom... Det sendte mig så helt til tælling, og det var... Jeg tror på, når jeg ser tilbage på alle de her ting, så har det alt sammen været naturligt led i min egen sådan selvopdagelseseventyr. Og nu er det bare blevet tid til, at det ikke skal handle om mig længere, tror jeg. Ja. Og nu skal det simpelthen handle om at stå stærkere i mig selv og give det videre til andre. Og give noget videre og stå i den styrke, det også er i, og give noget videre, som... Fordi man kan jo sige, du har jo været hurtigere, højst og stærkest, agtigt, ikke? Men styrke kommer indenfra. Ja, det gør det jo. Og det har jeg erkendt i bagklodskabens lys, og jeg synes, det er så smukt at have en krop, som, for at være helt ærlig, det er lang tid siden, jeg har vejet over 80 kilo. Ja. Hvis jeg nogensinde har gjort det før, faktisk. Det ved jeg ikke, om jeg har. Nej. men jeg har aldrig nogensinde følt mig mere sådan grounded og glad, faktisk. Jeg har aldrig følt, at jeg har hvilet mere i mig selv. Jeg har aldrig følt, at jeg har stået stærkere i forhold til, og bedre i forhold til at hjælpe andre. Så det er jo sjovt, som det hænger sammen. Har man det bedre selv, så er min erfaring i hvert fald, at føler du dig mere hel, jamen, så er det også tilsvarende, at du kan hjælpe andre. Jeg spurgte en af vores andre gæster, Kim, lidt tidligere i dag, omkring det her med at sætte sig selv fri på en måde. Jeg lytter mig lidt til, at du også er ved at give dig, eller har måske allerede givet dig, altså sluppet dig selv, eller givet dig selv fri. Det tror jeg. For nogle bånd, der har været tidligere, ikke? Ja, det har været. Det er jo, det kommer jo i steps og noget, men det gjorde jeg før Sydpolen. Og det var måske også derfor, jeg tog til Sydpolen. Det var fordi, at det var min drengedrøm, hvis jeg nogensinde har haft sådan en rent eventyrsmæssigt. Det var Sydpolen simpelthen? Ja, det var Sydpolen eller indlandsisen på Grønland eller noget i den retning. Det har været de der uendelige horisonter, stilheden, aleneheden, alt det der, den nysgerrighed, jeg har haft på det. Og jeg trådte jo ind til, på mange måder trådte jeg jo ind til det som en nybegynder i forhold til i hvert fald at bestige bjerge. Og jeg lærte det måske også på den hårde måde. Men så fik jeg nogle andre ting med, ikke, som jeg ikke havde regnet med, og det var måske lige præcis det i sidste ende var det bedste. Men Rasmus, hvornår har du på dine eventyr, ikke? Du har jo om nogen været rundt omkring i nogle miljøer, som er benhårde og barske, og som du siger selv, aleneheden og sådan noget. Hvornår har du fået den bedste kop kaffe på dine eventyr? Nu sidder vi jo med kaffe i koppen her. Ja, altså den smager helt fantastisk. Ja, den er faktisk meget god. Kulden, den åbne himmel, selskabet, alt det der, det er jo noget, der spiller ind. Så omgivelserne, og det der er gået forud, tror jeg, for den kop kaffe, det er jo noget, der spiller ind. Jeg har svært ved sådan at sætte fingeren på én begivenhed. Jeg synes, der er mange. Og jeg prøver jo at være taknemmelig for... Jeg er taknemmelig for hver eneste kop kaffe. Det øver jeg mig meget i. Altså ligesom at være i nuet og være til stede og nyde øjeblikkene. Det er også noget lidt nyere, kan jeg sige. Altså i forhold til tidligere. Det kunne jeg da forestille mig. Ikke at sammenligne ting. Det er en kæmpe udfordring for dig. Jo, men det der med at være i... Altså, nu har vi jo sat dig stævne her. På den her plet. Den her eftermiddag. Og være her, når man... Fordi jeg kan jo bare have mit blik på dig og tænkt, hold da kæft mand, han er bare... Så er du der, og så er du der, og står deroppe og render rundt derude og alt det der. Men at være til stede lige her, det må være pissesvært. Er det ikke det? Det synes jeg ikke. Nej. Fedt. Det synes jeg ikke. Nej. Jeg prøver i hvert fald, at det kan du jo sikkert også... Du kan jo sikkert også fornemme... altså, synes vi er til stede? Fuldstændig.
Jamen, totalt. Altså, du er Fordi det er jo nogle gange det vigtigste. Totalt present her. Ja, fuldstændig. Ja, det er du. Men jeg tror på, at der findes utrolig meget... Det gør der for mig utrolig meget lykke i, bare at være til stede, der hvor jeg er. Og lad være med at sammenligne det med, hvad der skete i går, eller hvad der kan ske om et halvt år. Bare være lige præcis der, hvor jeg er, og nyde det. Jeg tror blandt andet at have en hund for eksempel. Nu ligger hun hernede og har fundet ro på sit tæppe. Det er jo bare et umiddelbart væsen, der ikke reflekterer om fortiden eller er til stede i fremtiden. Det er bare lige nu og her. Og det synes jeg egentlig er en meget fin sådan, beskrivelse af, hvordan det måske også nogle gange kunne være, at vi kunne have et smil på i højere grad. Bare at være til stede, hvor vi er. Og nyde øjeblikket. Jeg blev i hvert fald glad hver gang, jeg men jeg mødte hende om morgenen. Man kan sige, den energi, din valg har, er jo en spejling af din egen energi. Præcis, ja. Ikke? True. Så det er jo meget rart til selvværdet. Ja, hvis man tillader sig selv at lade sig spejle i det. Ikke? Men det er også pisse svært. Men hvis vi snakker om... jeg snakkede lidt med Kim omkring hamsterhjulet, ikke? Det er jo det stærkeste hjul, der findes, synes jeg. Det er jo hamsterhjulet i den moderne verden, ikke? Jo. Og hvordan fanden bryder man med den, for en gang at give sig selv lov til, bare være, som du siger, være til stede i her, være til stede i nuet, smage den her kop kaffe, den her gode whisky, vi har for Stauning. Men hvis vi nu bliver bevidst om det, altså det er jo første skridt på vejen til at sige, okay, jeg er til stede her. Bliv bevidst om det, hvis man finder sig selv i ikke at være til stede. Ikke? Tankemæssigt. Altså, er det ikke noget, vi... Altså, det er jo en evne, som ikke er afhængig af tid og sted. Det at være til stede. Ja. Hamsterhjul eller ikke hamsterhjul. Det er jo, at vi står op en dag, og så går vi i seng på et tidspunkt forhåbentlig. Alt det, der sker derimellem, det kan vi jo vælge at være til stede i. Så kan vi jo, men hvis vi vælger ikke at være til stede i det, så kan man måske også spørge sig selv, hvorfor er det, jeg ikke ønsker at være til stede i det? Er det noget, jeg flygter fra? Er der noget, jeg ikke er tilfreds med? Synes jeg, at det er træls at opleve, eller at mærke det her øjeblik, og leve det fuldt ud? Det er i hvert fald min umiddelbare refleksion over det. Så jeg tror da i højere grad, hvis man prøver at skabe sig et liv, og selvfølgelig et realistisk liv, men som man egentlig er rimelig glad for, sådan kan kigge på og tænke, der er sgu nogle gode moments her, hvis jeg er til stede i dem, jamen så tror jeg også, man har større lyst til at være til stede i dem. Men dermed ikke sagt, at det er nemt. Det er jo en træning også. Altså, jeg har brugt meget tid på alene, men jeg har også brugt meget tid på meditation og den slags ting, for at lære det der. Fordi at jeg også har fundet mig selv i ikke at være til stede på andet end mine eventyr. Hvor hver eneste, hvad kan man sige, skridt på en bjergside, eller når du går med din ski, skal du også være fuldt til stede i dine bevægelser, ikke? Ja. Det kræver ligesom det, og det, altså, når du så kommer hjem, jamen så har jeg jo i virkeligheden været til stede i alle andre steder end i min hverdag, for at kunne tage afsted på næste eventyr igen. Men det har jeg simpelthen lært i efterkant, simpelthen, fordi at det ikke gjorde mig glad. Altså jeg fandt mig selv leve et liv, hvor jeg ikke var tilfreds med andet end når jeg var på min eventyr. Der følte jeg levede. Alt andet, det var bare overlevelse. Det er jo lidt dumt, ikke? Bruge 10 måneder om året på at overleve, ikke? Ja. Så på den måde, så... det er ligesom at gå på arbejde for at få weekend. Leve 12 måneder, ud af 12 måneder, hvor man er til stede og egentlig lever. Det er vel egentlig mit mål herfra. Ja. Tak fordi, at vi har fået lov til at være til stede sammen med dig. Ja, i lige måde. Det har været en fornøjelse. Ja. Og tak fordi du kiggede forbi her på vores lille plet i Mols. Du er heldigvis ikke så langt hjem. Nej, men det er lige rundt om hjørnet. Var der en køretur, så kunne det jo også være hyggeligt. Ja. Og der er mad senere. Ja. Det er simpelthen så fornemt. Det var en stor fornøjelse. Fantastisk at have på besøg, Rasmus. Tak fordi du kiggede forbi. Tusind tak. Lige måde. Jeg tager lige en dram mere. Endelig. Den er sindssygt god, den her.